velkommen til digtning. Vi er... Leder efter poesi. Ja. Så nu kommer der noget med ord. Genskabe, genoprette, genfortolke, gendanne,
Det perfekte menneske. Jeg drømmer om at tage hendes. Gribe ind i hendes. Lægge min i den. Hun tager om med hver eneste fold. Ved alle led. Jeg vil under hendes. Jeg drømmer om hendes. Jeg drømmer om lavmælte stemmer, der bryder ud. Der, hvor tiden ikke er. Hendes næse. Øjnene, de smiler. Ind i mig, hver gang de mødes med mine antydningerne, der leder mig videre til hendes. Fyldige, varme og lette. Den lille, runde, det mørke, der runder ind til hendes. Jeg ligger. Hun trækker. Hendes mave siger. Bror, jeg er hendes. Hendes tynger mig ned over. Hun er ude. Jeg falder. Jeg ligger på og kigger ind under. Jeg er. For de har altid forfulgt mig. De råber. Råbene bliver. Alle skriger, men de skriger højere end jeg. Hendes tunge standser midt i et dybt. Hun sætter sig op og ser mig nede. Hun tager mig til. Jeg får lov at ligge. Jeg lukker. Jeg kan mærke, der er så. Hun betragter mig med sine, så stille at kun hendes falder igennem og ind. Der er kun ét rum. Jeg sover nu. Dette var en i en verden. En af dem, hvor solen hiver efter larm og lyde. Solen over på ny. Gode morgener er mange nu. Den dreng. Han bliver. Hun går. Mor. Han ville bare. Hende. Han kan. Han giver hende dem. Giver hende dem. Han sætter sig op. Tager dem af. Og rækker dem til hende. Tak. Går. Mor. Hun kommer. Irriteret. Han ser ud. En. Bliver ved med at flyve ind i sidespejlet. Han ser sig i værelset. Der er rum. Han ser sin mor for enden. Den er. Han går ikke hen til hende. Han ligger. Slikker tørstigt det sidste af hende. Inden han kryber og lukker. Han sover nu. Hun står der. Væk endnu. Hvorfor kommer hun ikke? Hun kan. Det kan han. Han ikke. Han ikke. Han ville. Han har aldrig set så mange af disse rum. Han anede ikke, at de var så. Herfra synes hun ikke så komisk. Han rejser sig. Nu ved han, han kan. Hun kalder. Han vender sig og går af gangen den vej. Fri på bare tæer åbner han alle dørene og fosser ind fra alle sider. Han kan ikke trække. Med nye ben, han endnu ikke har, flyver han ud til resten, der er ganske blå efter en hvid sommerregn, der har vasket hans fødder rene for snavs. Der længe har siddet mellem hans tæer. Lyset leger med hans ben, så nu kan gøre, som de vil, men han kan ikke. Han ser på sommerhimlen. Han ser væk. Blufærdig over sin frosne krop, der helst ikke vil tø op. Bange for varmen, der spreder. Luk op, siger mor. Mens hun står derude, går han igen.
bange for, at hun lukker og vil have ham. Hun prøver at trænge igennem til ham, der er skabt tanker, der er fyldt af genstande, der flyder ud. Søren går ud og vælter træerne. Nu står kun de nøgne tilbage langstrakte. Han går over den ene efter den anden for at se, om der skulle være en til. Han leder efter en lille forandring, der kan få ham til at se. Men hans øjne afstøder gang på gang, imod og væk. Han ser ikke som hun. Der er ikke nogen. Han venter på hende. Han ved, det er ham, hun venter på. Han venter på hende. Giv mig mit stof, det du har lært mig at have brug for. Reklamemand, jeg er afhængigheden selv, og du lovede mig røde roser. Nu hvor jeg er her, hvad var det egentlig, du ville? Du svarer mig med et spørgsmål om mig selv. Hvad vil jeg se på min promille? Giv mig et skud, og sig mig, hvad det er, jeg elsker. Jeg har kun mine ord til mit forsvar, men det er som om, de har forladt mig. Krøller sammen og falder. Lige nu kun jazz og diamanter. Danser på en lille finger. Swinger. Skåler. Måler klinger. Lys og blafren. Statisk støj. Rødvin og ranunkel. Krumt. Godt dunkel. Gal og god. Fryser kun mit hoved. Maggie is a twat, en jerndame, en milk snatcher. Hun fik som barn et glas mælk hver dag i skolen. Milk snatcheren var kemiker, før hun blev primeminister og lavede blød luft floppy. Milk snatcheren ejer ingen empati overhovedet, hvilket er en stor egenskab i dag. Milk snatcheren er en dame af mange ord. Citat. There's no such thing as society. I like the smell of the palm in the morning. Maggie i sorte ankelstrømper, iført iPod og to militærbakkemænd i strå, forbundne. Den ene. All of my friends are unemployed, and me too. Den anden. I work in the army. I have lots of friends, really strong friends. I travel a lot. I have my own weapon.
Pew! You can have your weapon too. Sign these papers. Sign, sign, sign. Enhjørning til Maggie. You dress in the color of blue. Do you have a problem with blue? You once said that there's no such thing as society. Do you have any other problem perceiving reality? Sang. How does it feel to be the mother of a thousand deaths? Soldaterne er Maggies drenge. De tager skolemælken fra børnene. Tyk bas og march, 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 march. Hvid sødmælk hælder nedover, vandrer udad, drøb, drøb, bader eller svælger, truer, tekande hælder blod ud over magisk sang. Mælk versus blod. De banker på døren, på døren, på døren, på døren. Og man undlader det, undlader det, undlader det, undlader det, fordi det umuligt kan være andre en licensmand, eller Jehovas vidner. Det skete for mig i dag, og det værste er, at det kun har lært mig, at jeg var for installeret en dørspion på